Hej YouTube, i dag skal vi lave en video. Okay, den her video er meget random på Gustavs YouTube-kanal, og jeg har også lidt information, der ligger nede på beskrivelsen. Men ja, vi skal vise vores sko, så lad os bare komme i gang. Hej Freja, hvor har du købt dine sko henne? Det ved jeg ikke i S. Ja. I Bilka eller sådan noget? Okay. Er de gode vandtætte? Er de sådan vandtætte? Nej. Er de gode til at løbe? Ja. Altså, er man god til at løbe i dem? Ja, der er sådan en pude med i bunden, som man kan træde med sig. Ej, hvor nice. Hvad bruger du dem som til? Jeg bruger dem til hverdag, og så bruger jeg dem til, at jeg skal løbe med cykel og alt det der. Hvorfor er de så slidte? Det er fordi, altså her hos Bind, der er en gang, lige da jeg havde fået dem, der kørte jeg på mit skateboard, og så sad jeg på det, og så kørte de så sådan hen ad jorden, og så... Det er fint. Tak fordi du gad fortælle om det. Hej. Hej Lille. Synes du, er du glad for dine sko? Ja. Hvor er de fra? Frankrig. Ej, hvor de bare smukke. Har du bestilt dem over nettet? Ja, det har jeg. Er du selv meget glad for dem? Okay. Er de gode at løbe i? Nej. Hvilket mærke er det? Er de vandtætte? Nå, det var alt for nu. Er du glad for dine sko? Det kan jeg lige tro, jeg er. Synes du, er det nogle gange koldt, når der er det der lange noget? Okay. Jeg kunne bruge det som her om sommeren. Nå. Er de gode til at løbe i? Nej, det kan man ikke sige. Hvad er det for et mærke? Ikke en udtale, jeg tror det hedder Pierre, eller ja, hvor den købte det. Ja, okay. Jamen, det var alt for de spørgsmål, jeg havde. Det var bare fint. Annas sko. Nå, men kan du lide dine sko? Ja, det kan jeg. Hvor har du købt? Ej, kan du løbe i dem? Er der huller i? Det er der vel til din fødder. Ja, er de vandtætte? Nå, men det var alle de spørgsmål, jeg havde. Forresten, jeg har en YouTube-kanal, og den ligger nede i beskrivelsen. Majas sko. Hej Maja, hvor har du købt dine sko? Det aner jeg ikke, min mor har købt dem. Hvilken mærke er det? Der kom Bosch. Er de vandtætte? Slet ikke. Er de gode at løbe i? De er bedre end ingenting. Er du glad for dem? Altså, det giver lidt ondt i fødder. Okay, det var alle de spørgsmål, jeg havde for dig. Nu. Husk at gå ned i